Uanset hvor du bor, er du og jeg og millioner af mennesker optaget af at beskytte miljøet og begrænse klimaforandringerne. Men vi ved, at miljøproblemer som forurening og miljøforandringer ikke standser ved grænserne. Derfor skal de værktøjer, vi bruger til at takle miljøproblemerne, være effektive i en global målestok. ISOs miljøstandarder er værktøjer, der kan omsættes til effektiv handling på internationalt plan. Dansk Standard har deltaget i udviklingen af ISO 14001 for miljøledelse, der er anerkendt over hele verden. Vi deltager også aktivt i den aktuelle revision af standarden. Dansk Standard skaber vækst for dansk erhvervsliv, kvalitet for det danske samfund.